Hvad så alle sammen, og velkommen til Jack Styles nytårstale 2021. Jeg har her en tale, jeg har skrevet på omkring 5 minutters tid, så det opsummerer rimelig godt, hvor meget arbejde jeg har lagt i det, jeg har lavet i år. Ved siden af mig har jeg selvfølgelig en helt god brygget monster, samt et lille champagneglas til de helt fine dråber. Ude siden, som I ser her, der har vi chatten ved selskab, og det er simpelthen fordi, at lige nu er jeg stadig i gang med mit subathon. Jeg har været live i sidste mange døgn siden den 15. december, og jeg er ikke gået offline på Twitch, medmindre jeg skulle genstarte min stream. Men der har jeg basically streamet 4-7, så ja, det var vildt. Og I kan se chatten derude, de er rigtig klar til at høre årets nytårstale. I får den selvfølgelig først live på stream, og der er jo fordelen ved at se live indhold, som jeg synes, I også burde gå ind og tjekke ud. Vi har et mål om at ramme 200.000 følgere inden et nytår. Det er ret usandsynligt, fordi vi mangler 2500. Men hvis nu alle jer fra den video her hopper ind på streamen, og så får followet kanalen, så kan vi godt nå det. Så skynd jer ind og follow streamen. Der skal jeg nok give noget vildt med. Det skal jeg nok love. Det skal jeg nok love. Hvis vi skal nå det inden midnat, så kunne det være vildt. Men i hvert fald, da jeg sagde, at 2020 var mit vildeste år, det kan jeg ikke lige huske, at jeg har sagt, men jeg tror, jeg har sagt det, for det var et ret vildt år. Så løj jeg ikke. Ligesåvel når jeg siger, at når 2021 nu er mit vildeste år, så lyver jeg heller ikke. I år, der blev det vildere. Lad os lige recap 2021 en gang. Der er der sket rigtig meget på det år her, som man måske lidt glemmer. Året, det starter ud med nedlukning, som ligesom fortsætter fra slut 2020 december, hvor alle de var sendt hjem. Det betød selvfølgelig, at jeg havde rig mulighed for at tjene kæmpe mange penge, og få rigtig mange viewers på min stream, fordi at livestreaming ikke er så dårligt erhverv endda under en pandemi. Og lige så vel, når jeg får at vide af gamle mennesker, uvidende mennesker og mine forældre, at streaming, er det nu noget, du kan lave om 10 år? Det ved jeg ikke. Men er natklubber, restauratører og andre ting erhverv, du faktisk kan lave, nu hvor landet lukker ned? Nej, det tror jeg ikke. Ingenting er sikkert her i livet, udover at du en dag skal dø. Der er freestylet ved lidt. Der gik ikke længe, før jeg kunne tage det første store skridt i mit liv. Der står det største skridt. Mit første skridt, det var dengang jeg var omkring 2 år. Det har ikke som sådan noget med den her tale at gøre, men ja, mit største skridt i det her liv, det var min egen lejlighed. Fordi i slut januar, der kunne jeg skrive under på lånet til min helt egen ejerlejlighed. Ingen andel, ingen leje, men min egen ejerlejlighed. Hvilket også betyder, at jeg står i evig, evig gæld. Det her vil ikke have været muligt uden jeres hjælp og uden jeres enorme tillid til, at I støtter mig, uanset hvad jeg laver. Kæmpe tak til jer, og ikke mindst tak til mig selv, fordi jeg gider stoppe om morgenen, lave morgenmad til mig selv, og selvfølgelig streame over for jer. Jeg kan mærke, at jeg begynder at blive tørstig. Skal vi ikke lige have årets sidste monster? Den har vi der. Gode noter af svippers og passionsfrugt. Det var samtidig i start januar, at jeg var til et måske meget vigtigt møde med First Grade, fordi her skulle vi nemlig aftale, hvad der skulle ske i 2021. Som I nok ved, så First Grade er det firma, som jeg laver merch med. Det er IQ Miller, som har det sammen med sin partner Jesper. Og en kæmpe tak skal lyde til dem for at hjælpe med at fragte, producere og holde lager for alt mit antisimp. Og sørge for, at alle mine antisimp-kunder får en enorm god service. Skud til dem. Tjek antisimp.dk ud. Der kommer meget snart restock på alt, der er derinde. Især sengetøj og duffelbag. Det kommer meget snart. Så igen, tusind tak for et godt samarbejde til dem. Hvad jeg ikke lige havde forventet, det var, at de næste mange måneder skulle være en rigtig lang mental krig, som jeg skulle have med mig selv. Jeg skulle renovere en hel lejlighed selv, passe en fuldtidsstream, 3 YouTube-kanaler og have et liv ved siden af. Det var nok en opgave, som jeg har underestimeret lidt. Jeg skal også derfor lyde en kæmpe tak til alle mine venner, som har hjulpet mig med lejligheden. Og specielt en kæmpe stor tak til min kammerat, Nicky. Nicky, hvis du sender en video her, jeg elsker dig. Jeg sætter virkelig stor pris på, at du har hjulpet mig igennem den sværeste periode, jeg måske har haft i mit liv. Og den mest stressede periode. Hvor alting det så lidt sort ud med lejligheden og med streamer det ene og det andet. Så var du der for mig, og det sætter jeg pris på. 4x4 løvebror. Gud til Branko. Og gulvvarme, selvom vinteren, når man renoverer. Og en kæmpe tak skal også lyde til Mark, som jeg har mødt igennem streamen, og som har hjulpet rigtig meget igennem det her lejlighedsforløb. Især med at hive en masse tjuskede håndværkere i ørerne, og sørge for, at de tog sig sammen. Et kæmpe non-shoutout til SP Jensen skal lyde for at være nogle hundehoveder. Og kæmpe shoutout til Mark for at hive dem i ørerne. Det er jeg glad for. Han har været bad cop, og jeg har været good cop. Sådan skal det altid være. Jeg har også i år afholdt mit allerførste LAN i samarbejde med Astralis inde på deres lokation i Tivoli, Astralis Nexus. Det var enormt fedt, også rørende, at se så mange mennesker, som mødte op. Det var ikke ligefrem, man kan sige, det mest talrige LAN. Men dem, der var der, de er de mest vilde supportere, jeg nogensinde kunne forestille mig. Samt, at der mødte rigtig talstærkt op med mods og VIPs, som ser med på næsten hver stream og hjælper frivilligt med på hver eneste stream. Et kæmpe tak skal lyde til dem, og et kæmpe tak for, at I vil gøre sådan et fedt community
Muligt. Jeg tror, at jeg med hånden på hjertet kan sige, at vi har en af de sjoveste og hidtil fedeste fællesskaber på Twitch. Jeg ved, mange af mine streaming-kollegaer, de er jaloux over det, vi har. Her snakker jeg ikke kun om min 5 cm korte tissemand og min kæreste, som er utrolig dejlig, men også det, jeg har som community. Så et kæmpe tak skal lyde til jer seere, som gør hver dag muligt for mig, men også et kæmpe tak til jer mods og VIPs, gør min streamingoplevelse meget, meget sjovere. Lige efter mit LAN med Astralis Nexus, I kid you not, jeg kører hjem mod Aalborg samme dag, som vi er færdige med LAN'et. Der kører jeg mod Aalborg sammen med Balder. Og der tager vi hjem til IQ Miller, hvor jeg så møder min nuværende kæreste, Aya. Det var ikke lige det, jeg skulle forestille mig. Jeg tror bare, jeg skulle forbi og snakke med IQ om alt imellem himmel og jord. Det endte med, at jeg så Aya. Jeg tænkte, kæmpe chick. Sat mod bilen, mod Aalborg. Og inden jeg trykker speederen i bund, der gav jeg en follow på Instagram. Og det var det. Resten af historien. Så også tusind tak til Aya for at have givet mig, for at stadig holde mig ud. Og så også bare ligesom boost mit ego mere end det er i forvejen, ved at se så brandgodt ud. Og selvfølgelig også være det dejligste menneske, jeg nogensinde har mødt. Tak til dig. I september, der går det selvfølgelig rigtig godt i firmaet. Det var tid til en ny kvinde i mit liv. Ikke fordi det går så godt, at jeg skifter Aya ud. Men jeg skulle skifte golfen ud. En længe elsket golf, som jeg har haft lige siden jeg fyldte 18, måtte skiftes ud for en nyere og dejligere kvinde, nemlig en Cirque Leon FR 2021 plug-in hybrid. Og den har kørt mig godt rundt lige siden, og det har været en af de bedste investeringer i mig selv, udover shampoo, der ikke koster 10 kroner i Netto, og ja, billig energidrik. Og selvfølgelig 4-lags toiletpapir. Aldrig spar på toiletpapir. Efter et rimelig godt 2021, og man selvfølgelig var lidt nyforelsket, så skulle mig og Aya også lige på en lækker charterferie til Tyrkiet, som i øvrigt også var rigtig billig. Det var en rigtig god tur, og hvis I gerne vil se de videoer, så er der kort heroppe. Hop op i kortene, og så tjek videoen ud, hvis I mangler lidt content her i den trælse coronatid. Efter mange måneders kamp med coronanedlukninger, fragtomkostninger, ikke mindst produktion af det nye antisimp, så begyndte så småt at komme varer på lager herop til jul og Black Friday. Den 18. november laver jeg min første stream fra min færdige lejlighed. Over 100.000 kroner er blevet brugt på det rum her. Alerts, sounds, grafik. Alt, hvad I kan se lige nu, en af de største investeringer, jeg nogensinde har lavet på min stream. Ikke mindst en af de bedste. Det her, det var det allersidste skridt, som jeg skulle lave i 2021, troede jeg. Fordi udover en vanvittig modtagelse af det her setup og hele det rum her, så har jeg også taget vanvittigt godt imod det nye antisimp. Vi har siden den 1. november solgt over 1.500 varer, omsat for over 300.000 kroner som minimum, lanceret over 12 nye produkter og samtidig lavet det første collab med antisimp, med ingen ringer end SteelSeries. Jeg er så stolt over det projekt her, og hvor langt det er nået på kun halvanden år. Out of your fucking mind. Det har været rimelig godt. Så tusind tak til alle jer, der har købt antisimp. Tusind tak til jer, der har støttet. Og tusind tak til alle jer, der ønskede jer det julegave. Jeg ved, der er rigtig mange forældre, som har købt julegaver fra antisimp. Også tak til jer for at støtte mig og stole på mit projekt. Jeg ved, at der er rigtig mange forældre, der går op i kvalitet og holdbarhed, både i tøj og andre ting, man køber. Og jeg har ikke hørt det mindste brok fra nogle forældre. De har været rigtig glade for kvaliteten og ikke synes, det har været træls at skulle vaske og det ene og det andet. Måske træls at vaske, men det har ikke været, fordi det er blevet ringere i vask. Så tusind tak til alle jer forældre, der også har valgt at støtte. Det sætter også enormt stor pris på. Jeg ved, at det er en masse gamle og erfarne mennesker, som har en del med livserfaring af mig. Og få jeres tillid og støtte, tager det også en enormt stor pris på. 2021 er ved at runde af, og jeg kan se tilbage som værende det en af mine bedste år i hele mit liv. Jeg har fået en ny bil, jeg har fået lejlighed og blevet færdig med den. Jeg har fået en dejlig, lækker, sød, god personlighed, Uber, kæreste. Antisimp kører også godt, ramt over 1 million i resultat i virksomheden. Det går rigtig godt i firmaet. Jeg kan næsten ikke forestille mig, det bliver meget vildere, men I overrasker mig gang på gang. Jeg slutter 2021 af på samme måde, som jeg starter 2021, nemlig med at streame. Sabaton, det kører nemlig stadig den næste uge som minimum. Og I er velkommen til at join streamen her i aften. Hvis I nu sidder derhjemme med corona, I måske ikke har nogen at fejre det med, eller I bare er alene nytårsaften. Kom ind på streamen, vær med i underholdning og vær med i chatten. Og så skal det nok blive en kanon fed stream i aften. Vi har måske den bedste udsigt i hele Aalborg til at kunne se fyrkeriet. Så jeg tænker ikke, at det bliver helt dumt i aften. Men med alle de gode nyheder, så kommer der også en trist en. Fordi fra den 1. januar 2021, der har Folketinget besluttet, at man ikke længere må reklamere for energidrikke til folk under 18. Grundet den kort frist, så har mig og Monster ikke valgt at opsige samarbejdet helt endnu. Det er stadig ved at blive undersøgt. Så derfor er det ikke et farvel til Monster, men forhåbentlig et på gensyn. Rigtig godt nytår, og forhåbentlig et bedre 2022. Skål. Slat dash, den er god, mand. Ja, taxa. Altså,
Hvis Monster kun må køre ind til midnat, så skal vi lige så godt bare lige give den gas, ikke? Sladish, mand. Det kan vi lide, det kan vi lide. Gud bevarer Twitch, Gud bevarer YouTube, og Gud bevarer Danmark. Godt nytår!